Programmet er blevet til i samarbejde med Afkørsel 41, platformen lige i centrum af Vordingborg Kommune, der samler det bedste fra lokalområdet. Den 18. november, ja, der er der endnu en gang kommunalvalg, og i den anledning så har jeg endnu en gang inviteret en masse håbefulde kandidater, der godt kunne tænke sig at komme i byrådet eller blive i byrådet, som i det her tilfælde. Jeg har besøg af Gitte Corral fra SF. Velkommen til, Gitte. Tak skal du have, Jacob. For dem, der ikke kan huske dig fra 4 år siden, hvem er du? Jamen, jeg er Gitte. Jeg er 56 år, bor i Neder Vindinge med min yngste datter, der er lige blevet 17. Jeg har 3 piger i alt, de 2 store flyttet hjemmefra. Så arbejder jeg til daglig som ungerådgiver på Rusmiddelcentret her i kommunens tilbud. Og har så primært arbejdet med helt unge mennesker, yngste lige i øjeblikket er måske 13 og op til 25, ja, som på en eller anden måde bøvler med rusmidler. Hvordan kan det være, at du har valgt SF? Jamen det har jeg jo, fordi at SF er det parti, der passer bedst til de værdier, jeg nu har, og som jeg synes er der, hvor jeg bedst kan se mig i forhold til både den måde, vi ser på vores velfærdssystem på, vores socialpolitik, ældrepolitik, og især det grønne, tænker jeg, det der, jeg har det bedst. Ja, der er jo sket nogle, altså rent lokalt er der jo sket nogle omvæltninger i jeres parti med, at der er jo nogen, der går væk, og der er jo nogle nye, der er kommet til, og så er du der i midten, som sidder der og så gerne vil fortsætte det gode arbejde. Hvad for nogle udvalg sidder du egentlig i øjeblikket? Jamen, jeg sidder i Social- og Sundhedsudvalget, og så sidder jeg i Uddannelses- og Beskæftigelsesudvalget. Ja. Hvordan har det været de sidste 4 år? Jamen, det har været lidt af en rejse, synes jeg faktisk, fordi jeg jo egentlig stillede op, fordi jeg måske havde den der med, måske jeg satte ned med ind og lave nogle forandringer, især på det område, som jeg sådan meget brænder for, som er på udsatte unge og udsatte i det hele taget. Og har jo også måttet lære, at jamen, det er et stort område at arbejde på i hele kommunen. Der er mange områder, der er vigtige, og det her med at kun at have fokus på et rum, det kan man ikke. Altså, det er jo ligesom vigtigt, at man kommer lidt op i helikopterperspektiv og ser hele kommunen. Ja. Så der har været især i starten, en stejl læringskurve, må jeg sige. Ja. Og så er det jo også kunsten at begrænse sig, ikke? Fordi at der er jo kun en vis portion penge. Præcis. Men jeg vil også sige noget, jeg synes, det er også det her med at få en stor ydmyghed også i forhold til, hvor svært det er at drive en kommune. Ja. Og det der med at lave forandringer, det er ikke bare lige. Nej. Men du har jo selvfølgelig stadigvæk nogle kerneområder. Er det stadigvæk unge og udsatte? Ja, det er det faktisk. Det er så blevet, der er også kommet lidt mere til, kan man sige, men stadig helt klart, altså unge er noget af det, der er rigtig meget i mit hjerte i forhold til at få vores unge mennesker i gang med uddannelse og beskæftigelse, fordi der er vi jo rigtig hårdt ramt her i kommunen. Ja, det er vi nemlig. Men nu har jeg jo hørt, at man har lavet noget, der hedder mesterlærer. Hvad er det for noget? Jamen det er jo i 9. klasse, mener jeg, det er, at man som ung, hvis man er et skoletræt, kan tage et par dage om ugen, hvor man så faktisk er ude og lave noget reelt arbejde hos en murer eller en tømrer, eller hvor man nu har lyst til at arbejde. Så det bliver kombineret med et skolearbejde. Ja. Har man i mange år været fokuseret på det teoretiske frem for det praktiske her i kommunen? Ja, der ligger også rigtig meget i sådan kultur i, tænker jeg for os som forældre, at vi gerne vil have, at vores børn går videre og tager en ungdomsuddannelse. Og der har jo også været meget med den her med, at vi gerne vil have, at de tager en gymnasial uddannelse. Så ja, det tænker jeg. Jeg synes jo, at det er rigtig svært, når man er 15-16 år gammel, at skulle vælge, hvad retning man vil. Og det er måske det, der er problemet. Det er, at når man er 15-16 år, så aner man ikke, hvad man vil. Og så har jeg jo egentlig altid sagt til mine egne piger også, at så tage en bred almen uddannelse, som den gymnasiale er. Og så kan man finde ud af bagefter, hvad man gerne vil. Og det kunne jeg egentlig også godt tænke mig at fortsætte, fordi det er svært. Der er jo ikke ret mange unge, der ved, hvad de vil, når de er 15-16 år. Nej. Og det er der heller ikke, når de er 20. Nej, men jeg tænker, det bliver jo nemmere efterhånden, ikke? Jo mere man får prøvet af, måske, at finde ud af, hvor man hører til henne. Men har vi været for hvad kan man sige,
hvor man ikke har brugt så meget det der med at få de unge til at prøve forskellige ting. I det også, at vi er jo heldigvis et samfund, hvor de fleste af os er blevet rigere på den ene eller den anden måde, så har de unge måske ikke haft brug for at tage så meget fritidsjob og sådan noget. Kan det have noget? Det ved man jo, der er jo masser af forskning på, at det her med, at man så ung har et fritidsjob, det gør rigtig meget godt for en. Så det er rigtigt, jo, der kan være noget med, at vi, man tør næsten ikke sige det, men måske er blevet lidt meget curlingforældre, at vi skal passe på vores børn, og der skal helst ikke være for meget fart på i løbet af deres hverdag. Det her med fritidsjob, tænker jeg er rigtig vigtigt. Men man skal også se på, at kravene har også ændret sig i skolen. Altså det at gå i gymnasiet i dag for eksempel, er ikke det samme som dengang jeg gik der. Der er betydeligt højere krav for dem i dag. Og det er bare en helt anden verden, de lever i. Ja. End dengang jeg var den alder. Ja, plus at i dag går det jo stærkere. Altså meget stærkere. Der er mange flere sociale medier, der er meget mere præstationer, der er sådan noget. Og det påvirker vel også de unge psykisk enormt meget. Der er enormt meget ensomhed. Altså mange af de unge, jeg taler med, når jeg for eksempel spørger dem, hvorfor det har givet mening at ryge hash for eksempel, men så er det jo noget med det her, men det lukker ned for tanker. Det gør, at jeg har nemmere ved at falde i søvn om aftenen. Og det er jo fordi, de er jo meget fyldt op med, hvad skal jeg egentlig, forventninger til en, karakterer osv. Og det har jo været rigtig meget fokus på, og det påvirker dem. Plus det her med, at unge mennesker i dag er jo ikke sammen på samme måde som dengang vi var unge. Man ses jo ikke nødvendigvis så meget fysisk, det er meget over sociale medier, det foregår. Så derfor så er der jo også noget større chance for at føle sig ensom, når man kan gemme sig bag skærmen. Ja. Og lægge de rigtige billeder op. Ja, lige præcis. Og hvordan kan man så som kommunalpolitiker så ligesom få skubbet til de unge? Altså, og det er jo sindssygt svært, ikke? Fordi jeg var faktisk til sådan et dialogmøde på ZBC her den anden dag, hvor vi snakkede omkring lærerne faktisk også oplever, at de unge, der kommer, er meget mere umodne. De ikke er parat til at skulle sætte sig ned og lære osv. Og det har jeg hørt flere gange, og hvor jeg egentlig stillede spørgsmålet, at måske vi skal til at acceptere, at sådan er det nu. I stedet for at vi forsøger at få vores unge til at passe ind i et system, der er lavet for flere år siden, så måske kigge på at sige, skal vi indse nu, at der er sket en forandring. Det er nogle andre liv, de unge lever i dag, og skal vi måske indrette vores skolesystemer efter det i stedet for. Fordi det, der hurtigt kommer til at ske, det er jo, at når vi går ind og stiller krav til unge og siger, nu skal du også, og det er også for dårligt, og hvorfor kan du ikke? Jamen, så prikker vi jo til den der utilstrækkelighedsfølelse, som jo ikke er god for ret mange. Ja. Så er der jo hele det her med, hvordan får vi de unge mere med til fritidsliv. Det kan vi jo også se, at der er jo, altså unge mellem 14-16 år gamle er jo ikke aktive på samme måde mere. Jeg har en datter selv på 17 år, som ikke laver ret meget i fritiden end fester og ses med venner sådan hen over typisk sociale medier. Ja. Så hvordan får vi egentlig dem i gang? Og det er rigtig svært, og jeg kunne sige, jeg havde the magic word for det. Noget af det, jeg tror, der er vigtigt, det er i hvert fald det her med, at vi får de unge med på banen i forhold til, hvilke tilbud skal der være. Ja. Fordi det nytter jo ikke noget, at de giver det på 56, der skaber tilbud til de unge. Jeg kan have mine idéer om det, men vi skal have de unge til at være med i processen. Ja. Fordi for tit bliver der skabt noget, hvor vi tror, det er det, de unge gerne vil, men det lykkedes jo aldrig. Ja. Men man har jo også prøvet, hvor de så selv fik lov at sætte en dagsorden, og så skete der bare ikke noget. Fordi at det var ikke som dengang, at vi var unge jo, fordi at hvis man havde lyst til at lave en forening, jamen så gjorde man det. Jeg var formand for den første, altså min første forening, da jeg var 12 år, og havde 100 medlemmer, jeg havde styr på. Ikke? Altså det ville de unge jo aldrig kunne i dag. Nej, men det er jo også derfor, altså når jeg møder unge for eksempel, der også siger, hold kæft, hvor er det også kedeligt i Vordingborg, og hold kæft, hvor er det kedeligt i Vordingborg Kommune. Der mangler nogle ting, og der mangler tilbud til os, hvor jeg egentlig prøver at appellere til dem at sige, så kom på banen selv. Altså, det er jo jer, der skal tage initiativet. Jeg vil rigtig gerne hjælpe jer og støtte jer alt det, jeg kan med at få skabt en forening, og de der praktiske ting, der skal til, og indgang til kommunen. Men det er jo jer, der skal gøre det. Ja. Og der er også bare kommet noget andet med unge i dag. Den der med, det der med at skille sig ud, og være den, der går i front, det gør man helst heller ikke. Nej.
Igen for skoleverdenen, så snakker lærerne jo også om, at det de oplever, det er, at eleverne ikke tør række hånden op. Fordi man har ikke lyst til at være den, der siger noget forkert. Nej. Og føle sig udstillet. Så måske det også hænger sammen med det andet med at være den, der tager initiativ til at få noget på banen. Det er der jo så alligevel. Jo. Der er jo faktisk unge, der gør det. Ikke? Men det er jo ret sjovt jo, ikke? Fordi at vi er jo samtidig hvor de jo flest eller mange unge er i en social verden, hvor det netop gælder sig om at skille sig ud, og netop gælder sig om at få så mange likes og alt muligt andet. Det er jo kontrolleret, kan man sige, ikke? Der lægger du et billede op, hvor du kan lægge det filter på, du gerne vil have, hvor du kan lægge det udtryk op, som du selv har kontrol over. Så der er jo stor forskel på det. Ja. Men hvis de unge så har en god idé og er en gruppe, der vil et eller andet, hvad skal man så gøre? Kom til mig, nej. Altså, jamen jeg tænker jo netop det her med, at hvis de har en god idé og godt kunne tænke sig at skabe, og der er jo faktisk nogle unge, der har skabt nogle rigtig fine ting. Blandt andet på stationsbygningen, hvor man har lavet et værksted og på første salen, hvor der rent faktisk kom nogle unge. Det der var interessant, fordi det var jo det der, hvor de har noget læreværksted og sådan. Og der var faktisk et kæmpe, en masse, der gerne ville være medlem, men hvor det faktisk viser, at de var medlemmer, fordi de gerne ville komme og hænge ud der. Ja. Så det her med at have et sted, hvor de unge kan komme og hænge ud, tror jeg er noget af det, vi mangler. Ja, fordi det er der nemlig ikke så mange af, og når de så endelig bliver lavet, så er der jo så nogen, der finder på at ødelægge ting. Og det snakker om ungdomshusformøen. Ja, lige præcis. Altså, hvordan får vi ligesom skabt et godt ungdomsliv her i kommunen? Men jeg tror også, man skal have tålmodighed, fordi det er jo rigtigt, at ungdomshusformøen har oplevet noget sabotage, og så kan man snakke om, skal man så have overvågningskamera op, så man kan finde ud af, hvem der har gjort det, og fandt nogle forældre, og jeg ved, at SSP allerede er på banen også i forhold til at finde ud af, hvad det egentlig handler om. Ikke? Ja. Men vi skal også have tålmodighed, de skal også have lov til at komme i gang. Det, der er vigtigt, det er, at der hele tiden kommer nye unge til, som kan overtage, når de unge, der er aktive lige nu, flytter videre, eller ikke har tiden mere. Ikke? Ja. Så det med at få gjort det bredt interessant for vores unge, det ligger der et stykke arbejde i. Ja, og så få dem til, at det ligesom bliver et ejerskab. Fordi ejer du noget, så passer du også bedre på. Men lige præcis, ja. Jeg har jo sådan en stille drøm om, at jeg godt kunne tænke mig, at stationsbygningen nede i Vordingborg, at den, som lige nu er Campus Café, det kunne jeg godt tænke mig var et ungdomshus. Ja, fordi der er jo ikke rigtig nogen ungdomshus, og nu når det sidste diskotek ligesom drejede nøglen om, jamen så er der jo heller ikke rigtig nogen sådan dansested eller sådan. Man skal jo til Næstved eller Nykøbing for at ligesom gå i byen for de unge, ikke? Og derved er det jo så også lidt ude af dem, der bor i Vordingborg kommunens hænder. Jo, men også den her med at sige, når man skulle så lave et nyt diskotek eller en ny klub eller et eller andet, så er det jo også igen vigtigt, tænker jeg, de unge med, ikke? Fordi et er at starte et diskotek op, men er det nødvendigvis et sted, hvor de unge vil komme? Fordi det er de jo også meget selektive med. Ja. For nogle måneder siden, der holdt vi i SF sådan en åben debataften, hvor vi havde inviteret unge med i forhold til ungetilbuddet. Hvad mangler der, og hvad har unge brug for? Ja, det var dernede i 74B. Ja. Yes. Og der var faktisk en ung, som kom med, synes jeg, en rigtig god idé, at måske i stedet for at tænke på et fast fysisk sted, så måske tænke mere sådan et projekter, at man lige nu er man der, lige nu foregår der noget der. Det er ikke så, at det skal blive det. Det kan være, at om et halvt år, så er de unge, der ikke med. Så er nogle andre unge, der gerne vil være der. At man skulle tænke sammen i stedet for. Ja. Det synes jeg faktisk var en interessant idé. Ja. En anden mulighed er jo så også at få de lokale foreninger mere på banen. Det er lidt som om, at foreningerne siger, at jamen, hvis der er nogen, der har lyst, så kommer de til os, og ikke sådan ud og prøver ligesom at væve. Jeg ved, at jeg er oppe i Kirkeskoven, oppe i Pavillon K, der laver de jo mange arrangementer for de unge, og prøver at få dem til at interessere sig for teater. Men er vores foreninger gode nok til at sådan reklamere for sig selv? Jeg synes jo, at Pavillon K er rigtig gode til det, men de henvender sig måske også kun til en slags unge, hvor jeg tror måske det, der er behov for, det er et sted, som bare er for unge, uden at man skal lave teater, eller man skal lave ler, eller man skal et eller andet. Bare et sted at have og kunne hænge ud. Det er måske det, der mangler. Ja, og så kan man ligesom, altså man har et sted,
hvor de forskellige foreninger kan komme og ligesom sige, hov, prøv at komme og besøge os på den måde. Ikke? Det var en interessant og spændende ting. Skolemæssigt, der går det jo heller ikke lige så godt i kommunen. Nu kommer der en privatskole. Hvordan har du det med det? Altså jeg synes jo, det der er så hurtigt bliver sådan en ond cirkel, det er jo det her med, at vi jo i starten af perioden var inde og kigge på, at der var faldende børnetal, der var jo skoler med klasser med meget, meget få elever, som simpelthen er for dyrt at drifte. Så derfor blev der jo taget en beslutning, som vi også er med til at få lukket nogle skoler, nogle folkeskoler. Det skaber jo meget debat, også i vores eget parti, fordi vi jo også godt ved, når man sandsynlighed for, at der åbner en privatskole, er ret stor. Ja. Oven i dem, der i forvejen er. Altså, der er jo forvejen bogøer og alt det er sådan, og det er jo sådan en ærgelse over, at man kan sige, at for eksempel på Møn med Fanefjordskolen, hvor jeg sådan givet dog, folk havde brugt den skole, og havde sat deres børn i folkeskolen, ikke? Fordi det var jo en af dem, der var hårdt ramt, i stedet for at bruge privat tilbud. Nej, vi bryder os ikke sådan ret meget om privatskoler, fordi det jo på en eller anden måde skaber endnu mere de her A- og B-hold, at dem, der har ressourcerne til det, kan få deres børn på privatskolen. Så er der nogen, der siger, at det er ikke dyrere end, det er det jo så alligevel, fordi der er jo ofte nogle andre ting, der følger med privatskolerne, med rejser eller med deltagelse i arbejdsweekender, som koster. Og det, der er det største problem, synes jeg, med privatskolen, det er, at de ikke altid er så gode til at tage det sociale ansvar. At de jo på en eller anden måde kan sige, du passer ikke ind her, der kan vi ikke have. Det synes jeg er et stort problem. Nej, ja. Altså, issueet må så være, at du har en privatskole for de elever, der er mønsterelever på den ene eller den anden måde. Og så har du folkeskolen som en skole for alle dem, der har en eller anden psykisk lidelse, eller ikke har råd. Jamen, det kan jeg godt få øje på. Men burde man så ikke forlange af privatskolerne, at de skal tage en vis kvote af den anden slags? Jo, og det ved jeg faktisk ikke, om man kan. Nej. Det tror jeg ikke, man nødvendigvis kan sige til dem, at de skal. Så det er faktisk det største problem, fordi som du selv siger, så folkeskolen kan jo ikke sige nej tak. Nej. Og så det man kan frygte, der kan ske, det er jo det her med, at de elever med største udfordringer på en eller anden måde, er på folkeskolen, og dem, der har flest ressourcer, deres forældre tager privatskoletilbudene. Og det er en skidt udvikling. Der kommer også flere og flere unge mennesker, der har den ene eller den anden form for diagnose, som fylder enormt meget i folkeskolen og tager fokus. Og lærerne, kan man sige, pædagoger fra dem, der arbejder der. Jeg har hørt fra mange, både lærere og pædagoger, at det er ret hårdt at være i folkeskolen i Vordingborg Kommune. Hvordan kan man ligesom komme dem til gode? Ja, Jacob. Det er jo igen de der ting, hvis jeg lige havde svaret på det, så altså, jeg tror nu også, der er også rigtig meget med fortællinger om skole. Jeg tror faktisk også sidste gang, jeg var her, der var der en snak omkring, at en skole som Islimskolen her i Vordingborg for eksempel, som på et tidspunkt var sådan forholdsvis hårdt ramt, jo er blevet en rigtig populær skole. Så der er jo også noget af den måde, vi taler om vores skoler på, at vi får talt dem op. Fordi vi har faktisk rigtig, rigtig mange gode folkeskoler, som giver rigtig god undervisning og har dygtige lærere osv. Så det skal vi også huske. Og det her problem med at have elever, som har behov for noget mere, det er jo ikke bare i Vordingborg, det er jo i hele landet, der er på den her måde en udfordring. Så hvordan får vi skaffet ekstra personale til, at de elever også får en god skoleoplevelse. Men hvad så noget så som specialskoler, som Kalvehaveskole for eksempel, skal man styrke det, eller skal man... Det er jo også en svær en, fordi der er jo nogle børn, som har behov for en radikalt anderledes indrettet skole, og med massiv lærerdækning, pædagogdækning omkring sig. Det er jo egentlig ikke ret mange på den måde, der har behov for det her tilbud. Men der er jo også en masse elever, som går og kæmper med nogle udfordringer, men som godt kan være på en almindelig skole og være inkluderet i det.
men hvor behovet er for, at man kan trække sig en gang imellem, hvis der bliver for meget uro for eksempel, eller man har brug for en pause. Og det er de jo rigtig dygtige til over på Ising-skolen også, at gøre det. Ikke? Ja. Men så, er det fordi, der er kommet en ny ledelse, eller er det et hårdt politisk arbejde, der har gjort, at man, eller en kombination af det hele? Jeg tænker, det er en kombination, og så tænker jeg jo rigtig meget, at det er jo skolens medarbejdere og ledelse, som jo også går med det her hver dag, og som gør et kæmpe stort stykke arbejde for at få det til at fungere. Ikke? Alle er jo interesserede i at få det her løst. Ja. Og så alle dem, der står med det hver eneste dag. Ikke? Ja. Problemet er jo lidt det her med, at når det bliver sådan, at vi har mange elever, som går og kæmper med noget, så er det jo nogle gange det her med at en travl hverdag, at vi ikke lige får opdaget, at lille Peter render rundt og har det rigtig skidt. Og så kan jeg måske møde ham, når han er 14-15 år gammel og begyndt at ryge hash, og kan tænke, hvorfor er der ikke sket noget meget før. Ja. Men det er jo også noget med de ressourcer, eller mangel på samme, vi har, som gør, at vi måske ikke altid får opdaget det. Så det der med at have fokus på forebyggelse, det er jo noget af det, vi synes er allermest vigtigt. Ja, altså forebyggelse. At vi simpelthen ser de her børn meget, meget tidligere, og ser efter, at men her er der faktisk behov for noget støtte af en eller anden art, inden det udvikler sig så langt til, at han begynder at ryge hash. Ja, ja eller det der er værre. Jo, det var bare... Sådan er det jo, ja. Men det er jo som regel hash, hvor tingene starter. Nej, det er alkohol. Nå, alkohol? Ja. Okay. Jeg er jo en af de der forfærdelige voksne, der skal sætte grænsen op til 18 år. Ja, det er faktisk noget, der ikke nødvendigvis er enighed i mit eget parti om, at det er det, vi skal gøre. Men det er i hvert fald noget af det, jeg kæmper en del for. Jeg kunne tænke mig, at vi fik ændret vores alkoholkultur. Okay. Fordi især Vordingborg Kommune, hele tiden Region Sjælland er jo hårdt ramt på det område. Ja. Altså vores unge drikker ikke for meget alkohol. Okay. Faktisk dem, der er mest drikkende. Jamen har man ikke altid gjort det? Altså, vi drak da også meget, da jeg var ung, altså. Ja, og se hvordan, nej. Nej, altså jo, det er vi, og man kan også se, ud over de helt unge, så er det også, jeg tror det er fra 50 op til 65, den gruppe, der drikker rigtig meget også. Så jo, det er jo en kultur, vi har haft i det her land i mange år. Altså da min far arbejdede i sin tid, så drak de jo også bajer i løbet af arbejdsdagen, ikke? Og, så der er jo, det har jo altid fyldt meget. Ja. Og det er blevet bedre, der er blevet mere fokus på det, men det ændrer stadig ikke på, at vi har unge mennesker, der starter meget, meget tidligt med debut med alkohol, som 13-14-årige. Ja. Altså se, når vi har festuge, så kan man jo se rigtig mange børn rende rundt og være meget fulde. Ja, jo. Men der har man da til trods alt fået lavet nogle strengere regler og noget videoovervågning, så man kan stoppe dem, der i hvert fald er på pladsen. Ja. Vi skal jo have forældrene med på banen. Vi skal have forældrene til at ture og sætte en grænse og sige, prøv at høre, men du skal være, i dag er aldersgrænsen 16 år, så du skal være 16, før du må drikke alkohol. Ja. Det ved man jo virker. Når forældrene er tydelige omkring rammerne, så ved vi, det virker. Ja. Lad os gå over i noget andet. Jeg ved ikke, hvor meget du er inde i erhverv og alt sådan noget, men der har været tale om, at vi skal have endnu en erhvervspark ude ved Borse med samarbejde med Næstved. Hvordan har SF det med det? Det har vi næsten rigtig fint med. Hvordan har du det med det? Men det har vi i SF, det er rigtig fint med. Det synes jeg klart, vi skal arbejde videre med. Fordi vi har egentlig brug for, at der kommer noget mere erhvervsudvikling til Vordingborg Kommune, så vi kan få nogle flere arbejdspladser, og vi kan få nogle flere tilflyttere til kommunen. Ja. Og når vi så nu snakker tilflyttere, hvad er det, der skal til for at få folk til at ligesom flytte hertil? Og det skal jo også være de rigtige folk. At det skal jo gerne være børnefamilierne, der flytter til, og ikke pensionisterne. Nej, fordi vi har rigtig mange ældre borgere, og vi har faldende børnetal. Ikke? Ja. Jamen det er jo igen et af de der spørgsmål, hvordan får vi flere tilflyttere til? Jamen jeg tror det er et eller andet med, at noget af det, der har været fokus på, det er jo at tiltrække for eksempel københavner. Der er billigere boliger, der er skøn natur, der er kystlinje, lang kystlinje og så videre. Nogle af de ting, man har prøvet at sælge det på. Hvordan får vi flere til? Vi skal også tale vores kommuner op. Jamen, jeg havde for eksempel den anden dag, jeg ved ikke om det var, en eller anden på Facebook havde skrevet, hvad har I af positivt og negativt at sige om Vordingborg? Vordingborg by. Ja. Og de har jo nogle gange oplevet, at der var også et par enkelte, der sådan
kom med noget negativt. Men det med, at vi skal tale det op, at vi skal tale ordentligt om vores by og de tilbud, der er, for der er faktisk rigtig mange fede tilbud. Ja. Og det er faktisk også en meget fed kommune på rigtig mange områder. Så det er måske noget af det. Men det er jo klart, det her med at få flere arbejdspladser og måske flere uddannelser til byen, kunne være noget af det, der kunne gøre en forskel. Ja. Og måske sådan noget, hvad kan man sige, det er noget, ikke nødvendigvis fabrikker og sådan noget, men sådan noget som IT og til marketing og forskellige ting og sager, hvor der kan være en stor tilslutning af yngre mennesker måske, altså arbejdspladsmæssigt. Men der er også en evindelig snak omkring for eksempel også vores gågade, Algade, det her med, at der er mange tomme butikslokaler osv. Men det er jo ikke nødvendigvis kommunen. Det er jo ikke kommunen, der har lyst til, at der skal være tomme lokaler. Men tit er det nogle private, der ejer de her butikslokaler. Og historien går også tit, det kan være store københavnske virksomheder, som er ret ligeglade med, om der er tomt. Så der er jo også noget der, skal vi lave det om til boliger i stedet for, eller hvordan får vi folk til at åbne nye butikker også. Ja. Men er det der med almindelige butikker, altså det skal være specielt butikker, for at det er sådan en almindelig speciel butik, jamen man kan jo alligevel købe alting på nettet. Ja. Nu for eksempel så Vera Moda lukket jo for eksempel. Ja. Og der har jeg da lagt mærke til, at hvis man gik ind i Vera Moda og så på tøjet der, så kunne du bagefter gå hjem og slå det op på Vera Modas egen hjemmeside og købe det 20% billigere. Jeg kan jo bare, jeg har en 17-årig datter. Altså hun tager til Næstved, og hun tager til jeg er helt gammel bibliotek, H&M og blandt andet, og køber tøj der, ikke? Hun synes det var et tab, da vi jo Moda lukkede, ikke? For der købte hun faktisk også noget tøj nogle gange, ikke? Så jeg tror ikke, man skal jo ikke helt kæmpe til den der med at sige, at folk også kan lide at gå ind og prøve noget tøj i et prøverum, frem for bestilt over nettet. Fordi det kan vi godt, og det kan vi nemt. Men jeg tror også, at der er rigtig mange, der gerne vil faktisk stå og røre og mærke og prøve tøj. Ja. Så især når vi snakker unge, altså det kunne være fedt at få en H&M til byen. Ja, jo, eller der er jo mange, for eksempel altså specielle butikker, som der kunne være sjove og anderledes at få i byen. Og så, der er jo kommet en masse caféer, kan man jo sige, ikke? Af den ene eller den anden slags i de sidste 4 år. Sådan noget som miljø, det er jo noget, som I er rigtig glade for, ikke? Ja. Og vi skal jo af med de fossile brændstoffer. Vi skal af med gas, og vi skal af med olie. Og der bliver bygget en masse solceller rundt omkring i hele kommunen. Og det er der jo nogen, der ikke er så glade for. Og det er der andre, der er rigtig glade for, bare det ikke er i deres baghave. Hvad for en alternativ form for energi er bedst at bruge, ifølge din overbevisning? Jamen, som det er lige nu, så er det vind og solceller. Og så ved jeg godt, at der er nogle, især for blå partier, som jo på en eller anden måde siger, at også fra SF og måske endda Socialdemokratiet og Enhedslisten er imod. Der er rigtig meget snak om atomkraft. Også i kommunalbestyrelsen har Jesper Adler jo blandt andet bragt det op, at vi skulle arbejde på, at Vordingborg kunne blive gennemsted for atomkraft. Ja, lige over på Madsenø lige. Ja. Lurer mig, om der ikke er nogen, der vil have protester over det, også hvis det endelig bliver. Vi som sådan ikke må heller holde på mig selv, men jeg ved i hvert fald, at der er mere åbenhed overfor det, og jeg selv er faktisk stik modstander af en snak om atomkraft. Det ændrer bare ikke på, at det lige nu ser ud som om, det er rigtig dyrt, og der har lange udsigter. Så jeg har det sådan, vi vil så gøre noget lige nu og her, altså, eller i går. Ja. Så som det er, så tænker jeg, at det bedste alternativ, vi har nu, det er vind og solceller. Ja. Og vi kommer over til at skulle bruge enormt mange mængder mere energi, end vi gør i dag. Også hvis vi skal tiltrække nogle store virksomheder, der skal bruge en masse energi. Ikke? Præcis. Sådan noget som Power to X for eksempel, og sådan. Men hvor skal vi så placere sådan nogle solceller hen? Ja, men jeg har jo været til flere møder, borgermøder også, ikke? Og det er jo... jeg kan godt nogle gange tænke sådan, fordi der er jo nogle meget voldsomme protester, men jeg er sådan lidt, nogle gange nysgerrig på, om der er også et stille måske flertal, som ikke råber op på Facebook og er med til møderne.
det er i hvert fald det, vi kan læse på et tal, for der faktisk er en del, der gerne vil have det. Jamen, det er jo svært at placere solceller og vindmøller. Der er jo ikke ret mange steder, vi kan gøre det. Altså, fordi der er jo en masse regler for, hvor tæt det skal være på, eller langt fra vandet, og byggelse og så videre. Ja. Så der er jo faktisk ganske få steder, vi kan stille det op. Og så har det jo også noget at gøre med, hvad der er statsanliggende, og hvad der er kommunalanliggende. Ja. For eksempel ude på vandet, det er jo staten. Ja. Og så er det jo sådan set kun inde på land, at man som kommunal kan sådan bestemme. Præcis. De siger, folk kan også sætte ude på havet, de der store vindmøller. Og det kan jeg også sagtens se, for det kan vi jo egentlig ikke gøre så meget. Nej. Men det er der er rigtig meget modstand på det, og der er jo nogen, der har opfundet det ord jernmarker, som jo har fundet godt gehør hos rigtig mange. Ikke? Jeg har det bare sådan lidt, vi skal jo gøre noget. Det viser al fremtidig forskning på, hvor galt det går, viser, at vi vil så gøre noget nu. Ja. Så for mig at se, at det vi kan gøre nu, det er vind og sol. Og så kan jeg sagtens snakke atomkraft, men det er jo ikke lige nu og her. Det er hurtigt på mange år. Nej. Så hvis vi bevæger os over i sådan noget som lidt tilbage til bosætning. Der blev bygget en masse boliger rundt omkring, hvor at vi forhåbentlig skulle få nogen til at flytte hertil. Hvordan går det sådan med det, hvis du ved noget om? Altså at bygge flere boliger. Ja, lige præcis. Altså, noget af det, som jeg oplever som et stort problem, det er jo, at det ved jeg ikke, om du selv har set, men at finde en lejebolig i dag til rimelig penge, det er efterhånden blevet svært. De borgere, som jeg sådan egentlig på dels arbejder med, men også interesserer mig for i forhold til deres vilkår, det er jo det her med, at de har sgu svært at finde en billig bolig. Nu er der også kan stort set ikke få noget under 9.000 kroner. Nej, det kan man nemlig ikke. Og hvis du er på en kontanthjælp eller på en førtidspension, så er det rigtig, rigtig svært at finde en bolig, du har råd til at være i. Så det synes jeg er et kæmpe problem, at vi mangler små billige boliger. Ja. Og hvem skal så bygge dem? Jamen, vi havde jo faktisk på vores, jeg mener det var sidste år, vi havde møde med almene boligforeningerne, hvor vi jo faktisk satte i gang med, altså vi ville jo rigtig gerne have, at kommunen havde fortrinsret til lejligheder, så vi kunne sige, jamen nu har vi Peter, der mangler en bolig, her har vi en bolig, vi skaffer dig en bolig, fordi vi har jo faktisk en del hjemløse, som ikke har noget sted at være. Ja. Og det har vi fået sådan lidt igennem. Vi har fået ret til nogle boliger, men der er nogle krav til, som dem, der arbejder psykiatri, handicap, går ind og vurderer, om de passer til. Fordi det er jo lidt det samme, det her med, vi snakker om vindmøller og solceller. Vi vil gerne have vores udsatte borgere, sårbare borgere, har et sted at bo. De skal bare ikke bo tæt på os. Nej, så, det er præcis. Det er ligesom flygtningecenter, ikke? Præcis, ja. Men lad os gå over i et emne, der er ret så stort og tungt. Og det er jo også et af de områder, du ligger i med ældre. Jeg tror, at et af de store emner i det her valg, det bliver ældre omsorg og specielt sådan noget som genoptræning og vedligeholdelsestræning. Man har lavet lidt rundt om på det. Man har for eksempel flyttet Brænderiegården over fra Rosenvang over til træning og rehab. Er det en god idé? Altså, der skal jo ikke herske nogen som helst tvivl om, at hvis det var, at vi havde flere penge, så er ældreområdet en af de områder, som vi synes er de områder, der fortjener at komme og få tilført nogle flere penge. Men vi skal jo ikke ret lang tid tilbage i tiden. Det var det i 22, hvor der var et mere forbrug på 50 millioner på området. Ja. Som jo også var en af årsagen til, at vi gjorde, at man gik ind og lavede en plan for, hvordan kan vi få det her til at hænge sammen. Fordi som du også jo rigtig godt ved, så får vi jo flere og flere ældre borgere, og nu snakker vi ikke nødvendigvis kun om 80 plus, vi snakker også 85 og 90 plus. Ja, og 100. Og hvor vi jo ved, jamen, at der er en forventning om, at der kommer et større behov for, at de skal have hjælp på en eller anden måde. Ja, men der er vel også et større behov, der kommer for, at de ikke skal have hjælp. Jo, præcis. Fordi ved at de skal holdes ved lige på den ene eller den anden måde. Det er jo det, vi ved, at jo sundere og mere aktiv du er, jo større chancer er der for, at du ikke skal have
have ret meget hjælp, når man bliver gammel. Ikke? Ja. Så selvfølgelig giver det rigtig god mening, at vi bruger krudt på det. Men hvordan skal vi bruge krudtet? Fordi er det ikke et eller andet sted en gylden chance for foreninger og fitnesscentre og alt sådan noget, at væve en masse medlemmer på den måde? Jo, og det var også det, der var ideen med det her med, når vi kiggede på aktivitetscentrene, hvor man jo havde lidt den her med, hvis du kan selv, så skal du selv. At foreningen kom på banen, i stedet for at tage fat på nogle af de hold, træningshold, aktivitetshold, sociale hold, der havde været på aktivitetscentrene før, og at det ligesom var dem, der overtog. Og så dem, der virkelig havde behovet for træning til af kommunen. Ikke? Hvilket jeg egentlig godt kan se fornuft i. Der har jo også været masser af eksempler med folk, der har gået til træning lang tid, som egentlig har måske ikke haft behovet, altså så i hvert fald fysisk behov, men hvor det har været hyggeligt. Ja. Og så kan man diskutere, om det er kommunen, der skal betale for det. Ja. Men det er jo fordi, vi er på et område, som er så sindssygt presset. Ja. Altså, vi har ikke ret mange penge, og vi får flere og flere ældre borgere, så hvordan får vi lige løst den her? Ja. Ja. Og det kommer jo til at koste, at vi får taget nogle beslutninger, som er svære, Ja. og som folk reagerer på. Ja. Jeg læste lige for nylig en, der skrev omkring det her med, at skal vi have mere brugerbetaling så? Altså at folk kan blive på aktivitet, så de selv skal betale for det. Det kunne også godt være en løsning. Men det kommer jo til at give protester. Ja, nej, men det er der jo ingen tvivl om. Alle forandringer, det er jo simpelthen noget, fanden har skabt i vrede. Vi har også haft for nylig en undersøgelse, som siger, at vi faktisk frem til 2030 ikke umiddelbart kommer til at mangle pladser på plejecentrene. Fordi folk faktisk har det godt og helst vil blive hjemme. Ja. Så vi ved jo, det giver rigtig god mening, at jo længere tid, at vi kan holde folk sunde og raske, jo bedre er det for dels for den ældre at få et godt ældreliv, men også for kommunekassen. Ja, fordi plejecentrene i dag er jo, hvad kan man sige, det er jo stort set kun folk, der er til fare for sig selv og andre, og har svært demens, som er på et plejecenter i dag. Ellers så er folk jo i eget hjem, hvilket så gør, at vi skal gentænke hjemmeplejen vel. Jo, men jeg tror også, vi skal gentænke den her med, altså jeg har da begyndt at snakke med min bror og andre om at sige, skal vi begynde at overveje at flytte sammen på et tidspunkt. Fordi det tror jeg også, vi bliver nødt til at kigge på. Den her måde, at i stedet for, at jeg sidder givet alene ude i Nedervindinge, og børnene er flyttet hjemmefra for længst, og sidder der. Altså det her med, at vi ved jo, at det sociale fylder rigtig meget. Det her med at sidde og føle sig ensom, det er noget af det værste, der kan ske. Ja. Så måske vi skal være bedre til selv, og så sige, jamen, når vi når den alder, Jacob, skal vi så finde en stor villa sammen, eller et eller andet, ikke? Lave nogle bofællesskaber. Ja. Det har man jo overvejet over over på den anden side af vejen med Nordic Wild, der vil lave de her bofællesskab. Og nede ved den gamle losseplads nede ved havnen, der er jo også planer om noget seniorkollektiv på den ene eller den anden måde. Er det en god løsning? Det kan i hvert fald være en af løsningerne, tænker jeg. At vi begynder at tænke på, hvordan den måde vi bor på, for det ved vi jo er rigtig vigtigt, at det betyder meget. Ja. Der er nogen, der i stedet for at du sidder i sofaen hver dag og ser serier, er der nogen, der kommer og siger, kom så Jacob, nu går vi ud, går vi spille badminton eller går en tur. Det ved vi jo gør en forskel. Ja. Så er der en helt anden problematik i forhold til det her med at vi jo mangler medarbejdere på området, ikke? Og det er jo også en af dem, hvis jeg vidste, hvad løsningen var på det, så... Ja, men der har man jo prøvet med noget juniorjobs, ikke? Ind på området. Hvad går det egentlig ud på? Jamen, det går jo lidt ud på det her med, altså det er også et fritidsjob igen, at få unge mennesker til at måske få en interesse for området. Måske også tage nogle af de her arbejdsopgaver, som kan aflaste det faste personale, vasketøj eller smøre mad, eller for eksempel lidt historie, lave nogle sociale ting for eksempel, ikke? Ja. Og så håber man jo måske også på, at de her unge mennesker tænker, det var faktisk meget fedt det her, at arbejde på det her område. Jeg kan faktisk godt lide det her til at tage uddannelsen. Ja, hvis man så er unge menneske, og så tænker, jamen, det kunne jeg godt tænke mig, hvor skal man så henvende sig?
Jamen, man kan jo hense til forskellige plejecentre, Ja. og det ved jeg selv, min datter har gjort, og gå ind og banke på og sige, har I nogle jobs her? Og jeg ved også, at kommunen faktisk har slået en del stillinger op her på det seneste, Ja. også i børnehaver i øvrigt, Ja. som jo også er et sted, hvor man mangler personale. Ikke? Ja, ja, man mangler rent personalemæssigt, der mangler man jo i stort set alle humane jobs. Velfærdsteknologi. Er det noget, vi skal begynde at kigge noget mere på? Så? Det bliver vi jo nødt til, tænker jeg. Og det er jo igen sådan et område, hvor folk siger, at kommer der så en robot, der ordner alting. Men man kan i hvert fald sige, at der er måske nogle ting, som kunne være fint nok, en robot kunne klare. Altså hvis det skal gøre, at i stedet for at du skal bruge penge på at støvsuge, så gør en robotstøvsuger, så har du mere tid til at snakke med fru Jensen. Så synes jeg, det er fint. Ja. Og selvfølgelig skal det være med omtanke. Jeg ved ikke, hvor grænsen er henne, men jeg tænker, at vi bliver nødt til at få det i spil med at bruge velfærdsteknologi. Ja, fordi der findes jo, altså hver dag bliver der jo stort set lavet noget, fordi vi er jo selvfølgelig ikke de eneste, der har det her problem. Det er jo en stort set en verdensting, så der kommer jo rigtig, rigtig mange hjælpemidler, også for at skåne medarbejderne af den ene og den anden slags. Så har jeg et spørgsmål fra en af seerne. Det er sådan, at man kan skrive på jakala@oncable.dk, hvis man har et spørgsmål til kandidaterne. Det må ikke være personlige spørgsmål, fordi at det kan vi ikke lide. Det skal være sådan et generelt spørgsmål, og så vil jeg bringe den videre til kandidaterne. Og det her, det er et spørgsmål fra en plejehjemsleder, som har prøvet, eller som er i et dilemma, kan man sige, af at hvem skal man føje? Skal man føje de pårørende, eller skal man føje selve borgeren, man passer? Det kan for eksempel være, at fru Hansen siger, at hun ikke vil i bad, men pårørende synes, at de skal i bad. Hvem skal man rette sig af? Jamen, altså, jeg skal selvfølgelig føje borgeren først og fremmest. Men det er jo klart det her med, der ligger jo, vi har jo også, der er også kæmpe stort ønske om at inddrage pårørende meget mere i forhold til også at tage stå for arrangementer, kor, spilleaften, hvad det kan være, ikke? Sammen med foreningerne. Så på en eller anden måde, det er jo rigtig vigtigt, at samarbejde med pårørende også er godt. Og der ligger jo rigtig meget der i forhold til kommunikationen, ikke? Fordi det, du snakker om der, det er der jo rigtig mange, der oplever, ikke? Hvorfor har min mor sådan noget tøj på? Hun har altid gået vildt meget op i at se sådan og sådan ud. Og der ligger jo en stor opgave i for lederen at få kommunikeret ud til, hvad handler det om med demens for eksempel? Hvad er det, der sker med mennesker, når der opstår demens? Sådan så pårørende har får en forståelse for, hvad det er, der sker med deres gamle mor og far i den situation. Ikke? Fordi selvfølgelig er det jo vigtigst, at man føjer borgeren. Det er jo helt den der snak også omkring med bade og så videre, ikke? Ja, og mad. Ikke, altså det er jo meget op i tiden i øjeblikket, at hvis borgeren siger, at jeg er ikke sulten i dag, ikke? Hvor går grænsen til, at man ligesom respekterer det, ikke? Ja, og det må jo være noget med, at man holder øje og vejer og måler og siger, at nu begynder det at gå i en forkert retning, nu skal der noget kost ind. Og det er jo også en snak omkring den mad og kvaliteten af maden. Det er sådan meget sjovt. Min mor døde desværre her i januar måned. Kondolerer. Jo, tak. Hun kom på et plejehjem og var jo rigtig, rigtig glad for maden. Men når vi snakker meget om det her med, at mange ældre mennesker faktisk ikke lugter noget mere. Så nogle gange så snakker vi også ud efter, hvad vi synes er det vigtige, mere end hvad de ældre mennesker synes. Der er også rigtig mange ældre mennesker, som ikke bryder sig ret meget om at komme i bad. Og det skal vi også respektere. Hvor det nogle gange er pårørende, der kommer ind og siger, at det er ikke okay, og der skal være oftere bad, eller sådan, ikke? Så der ligger en rigtig vigtig kommunikationsopgave der, tænker jeg, til. Og der kunne man måske holde, hvad ved jeg, pårørende aftener, det kan godt være, der er det i forvejen, men det her med at have fokus på at få nogen udefra ind til at fortælle om, hvad betyder demens, hvad betyder det ældre, hvad sådan. Altså inddrage pårørende mere i selve processen, i stedet for bare at sige, det kan du læse dig til på sundhedsplatformen. Fordi vi har jo rigtig meget brug for de pårørende, og det har borgerne jo også.
Ja, det er jo lidt det der med, at det hurtigt kan blive en krig, ikke? Mellem pårørende og plejecentret, og så står den ældre i midten og ikke rigtig ved, om de vil have deres egen mening, eller om man bare gør, hvad men det er jo også det med at have forståelsen for, hvad der sker. Det kan jo også godt ske på, hvis du har et handicappet barn for eksempel, som er blevet voksen i øvrigt, men man egentlig stadig som pårørende måske er svært ved at give slip. Der er det jo rigtig vigtigt, at der er den her forståelse for og viden om, hvad er det egentlig, der sker. Ja. Så kan komme et godt samarbejde. Ja. Fordi det skal der være. Det er jo afgørende. Ja. Lad os lige... tiden den går så stærkt, og det går så hurtigt jo. Men sådan noget som transport i vores kommune, der er... det er jo også en af de poster, der er rigtig, rigtig dyre. Og man ser jo tit, at folk, eller busserne kører rundt uden alt for mange passagerer, især i de der tider, hvor folk er på arbejde. Er det et sted, man kunne spare? Og ja, det er jo også en af dem der hurtigt også kan blive sådan en virkelig ond cirkel, ikke? Fordi men hvis der ikke må tage bussen, så bliver jo en rute nedlagt, og så typisk dem, der bor i yderområderne, bliver jo ramt. Ja. Og det er jo et kæmpe problem. Altså, det er faktisk noget af det, vi snakker om i SF, vi gerne vil have i næste periode, 17-4-udvalg, i forhold til med fokus på transport, på offentlig transport. Ja. Fordi hvordan får vi løst det? Fordi det er jo rigtig svært, hvis man bor et eller andet sted ude langt på Møn, eller i den anden ende af kommunen, at komme nogle steder. Og igen det her med, vi snakker om før, det er så vigtigt, at man ikke sidder og isolerer sig og bliver ensom. Ja. Så hvordan kan vi få det til at fungere? Ja, er det noget ala jungshud med frøen, eller er der andre måder, vi kan gøre det på? Ikke? Ja. Det skal vi have. Men der er jo noget med, at man har fået i kommunen fået lavet sådan en app, sådan en samkørselsapp. Ja, NeighborGo, ja. Og det er meget sjovt, fordi jeg spørger faktisk rimelig ofte unge mennesker, om de kender til den app, og det gør de ikke, hvilket egentlig undrer mig. Fordi ideen er jo egentlig rigtig god. Ja, men det er jo noget med, at chaufføren får nogle penge, eller et eller andet. Altså et lille beløb, tror jeg ikke engang huske, hvad det er. Men det er jo, hvis jeg kører fra Vordingborg til Stege hver dag, for eksempel, så kan jeg jo gå ind og melde mig som chauffør, og så kan folk køre med mig. Ja. Ideen er jo rigtig god, også i forhold til vores miljø, i stedet for at vi kører, altså du kigger på vejene, og mange der kører enkeltvis i bilerne, ikke? Så på den måde er det jo en rigtig god idé. Jeg ved bare ikke, hvad brugt det er. Altså jeg har ikke sådan en helt indtryk af det, og sådan noget det jeg lige så tænker, det skal jeg lige have spurgt om. Ja. Fordi jeg synes jo, ideen er god, men jeg ved ikke, hvad udbredt den er blevet. Og man har vel heller ikke reklameret så meget for andet end bare et lille opslag på Facebook eller sådan noget. Jeg tror faktisk, de var over på gymnasiet over at holde nu og fortælle om det, fordi man havde forventning om, at det er især unge mennesker, der vil bruge det. Ikke? Ja. Jeg ved faktisk ikke helt, hvordan det er gået. Nej. Men det er jo noget, man kan følge op på nogle af alle de her kommende møder, der kommer. Der kommer jo til at være en masse valgmøder, og der bliver nok også rigtig godt gang i den til Møns folkemøde. Folkemøde, ja. Det kunne jeg forestille mig i år. Ja, vi er også fuld gang med forberedelser, ja. Hvordan går det sådan ellers, synes du, i kommunen? Altså du sagde sådan helt generelt, sådan går helt generelt, jamen altså det er jo i hvert fald lykkes med mange af de der svære beslutninger, vi har været en del af at træffe, at der er kommet lidt mere balance i det. Det har jo også kostet, altså det har jo været nogle svære beslutninger, og det er jo ikke sikkert, at man er færdig med at træffe svære beslutninger, fordi det er jo sådan, at vi jo ikke er nogen særlig rig kommune, og vi er jo sådan rent demografisk er jo ramt, at vi har mange borgere på forskellige ydelser, rigtig mange ældre borgere, ikke så mange børn. Ja, altså der er jo rigtig mange, når jeg lægger mærke til statistikkerne i demografien, er der jo rigtig mange, der går på pension i København, og så sælger de deres hus, og så køber de noget hernede, og så har man et par millioner at være pensionist for. Men det er jo stadigvæk ikke nogen indkomst for vores kommune. Og så er der også hele det udligningssystem, ikke? Som jo egentlig også er sådan, at lad os nu sige, at vi får rigtig god tilgang af borgere, der lægger skat her også. Så får vi jo det mindre udligning, så der kan jo også godt gå lang tid før, det sådan egentlig bliver
ja, det kan også lidt demotiverende egentlig, ikke? Ja. Men vi er bare hårdt ramt, og der er jo også noget med et udligningssystem, som ikke fungerer sådan optimalt, som man er gået i gang med at kigge på, ikke? Ja. Fordi vi jo aldrig rigtig ved, hvor meget får vi fra år til år. Nej. Tiden den flyver. Vil du ikke give det her til allersidst, så skal du have lov til at lige fortælle vores seere, hvordan hvorfor de skal vælge dig, og hvorfor de skal stemme på dig. Og det er den sværeste af alle sammen, altså i hele samtalen, ikke? Det må jeg da godt tænke mig lige her. Ja, okay. Jamen, jeg synes, at du skal stemme på mig, hvis det er, at du vil have en stemme inde i kommunalbestyrelsen, som har fokus på medarbejdernes vilkår i kommunen, og som også har fokus på vores udsatte i kommunen. Og det er både unge og ældre borgere. Så synes jeg også, at du skal stemme på mig, fordi at jeg har stort engagement i det her. Jeg bruger rigtig meget energi og vil rigtig gerne gøre en forskel. Så derfor skal du stemme på mig. Ja. Tusind tak, Gitte. Og tak fordi at du kiggede forbi. Er du kandidat, eller kender du en kandidat, der skal være med i kommunalvalget, så er du meget velkommen til at kontakte mig. Det gør du enten på Facebook, på YouTube, eller du kan sende en mail på jakala@onkabel.dk. Her er det Gitte Corell og Jakob Lindberg, der siger tak fordi du så med, og på gensyn. På gensyn.